Hvert år forsvinder flere hundrede danskere. De fleste bliver fundet efter nogle få dage, men enkelte dukker aldrig op. Niels Henrik Nielsen er oprindeligt uddannet typograf, men bliver involveret i den lukrative, men også farlige ædelstensbranche i Thailand. Med en værdifuld diamant i sin taske forsvinder han midt i Bangkok. Min overbevisning er faktisk, at der må ligge en forbrydelse bag, for jeg kan ikke forestille mig på nogen måde, at Niels han bare vil forsvinde eller... Jamen, jeg tror, han slår ihjel. Det tror jeg. Altså, en skøn dag, så står han her jo. Altså, vi går ikke og tænker på, at han er forsvundet jo. Det er bare ude på sådan en anden rejse. Den 2. februar 1996 pakker den 35-årige Niels Henrik Nielsen en lille taske, sit pas og en diamantring og forsvinder fra det lille hotel Golden Inn midt i den thailandske hovedstad Bangkok. Niels Henrik bor på dette tidspunkt fast i Thailand, men har planer om at forlade landet og igen bosætte sig i Danmark. Men inden er der noget, han skal ordne. I receptionen på hotellet fortæller Niels Henrik, at han tager på en forretningsrejse nordpå. Der kan jeg så tænke mig til, det kunne muligvis være diamanter, jeg vil kigge på. For hvis først du kommer nærhen af grænsen til Burma, ikke? Der skulle være en hel del og sådan noget deroppe. Jeg har ikke haft mere med, end jeg bare lige kunne bære, for det, altså, alt personlige papirer de er blevet liggende tilbage. Det er faktisk kun hans pas og ham med sig jo ikke. Det er i dag mere end 13 år siden Niels Henrik forlod hotellet. Siden har ingen set ham. Niels Henrik er vokset op i den lille by Sakskøbing på Lolland sammen med sin lille søster Dorte. Men det lille samfund bliver hurtigt for småt for Niels Henrik. Jeg har næsten rejst altid, vil jeg sige. Jo. Altså lige fra jeg gik i skole, er jeg også jo det. Men jeg startede på den her halv jordomrejse i 1983. Efter jordomrejsen beslutter Niels Henrik at forlade det trygge Danmark. Han får et job her på den amerikanske Thulebase i det nordvestlige Grønland. Jeg har kommet mest op for at lave sådan servicearbejde. Ikke? De kører med forskellige maskiner jo, og biler og hvad der var at tage fat i deroppe. Niels Henrik møder en anden dansker på basen, og de bliver gode venner. Vi var chauffører begge to. Ja, en og et par år, i hvert fald når vi arbejder sammen. Niels Henrik og Kurt arbejder hårdt og tjener mange penge i Grønland. Lønnen bruger de på ferier til det varme Thailand. Så vi kunne se, at det var paradis foregår. Ikke? Der skulle vi så ind og stadig dernede. Det var et vores plan hele tiden. Efter flere gode ferier i Østen køber Niels Henrik og Kurt hver sit hus i badebyen Pattaya, syd for Bangkok. Jeg tror, jeg blev forelsket første gang her var det i 1983. Altså, det var vendt tilbage helt senere. På ferievideoen her er Niels Henrik igen i Thailand. Han bliver så betaget af landet, at han ikke vender tilbage til jobbet på Grønland. Niels Henrik beslutter at blive i Østen og gifter sig med en thailandsk kvinde, kaldet Mam. De flyttede ind sammen, og Mam, som Niels kæreste hed, havde et barn fra et tidligere ægteskab, og det her barn flyttede ud sammen med Niels, og Niels blev som en faderrolle, og levede sig rigtig ind og bekymrede sig rigtig om den her lille pige. Hun var 3-4 år, kan jeg huske. Men Niels Henrik har økonomiske problemer. Jeg tror, han er ved at presse op i et hjørne. Det tror jeg. Du skal have penge for at leve, jo. Og dem har han ikke nogen af. Og det er derfor, det går, som det går. Jo.
Den 22. januar 1996 ringer Niels Henrik hjem til sin far og mor i Sakskøbing. Han skulle have sendt pengene ned, jo ikke? Jeg havde overført penge. Niels Henrik har altså hårdt brug for penge. Han beder sin far om at overføre 10.000 kroner, som han har på en bankkonto i Danmark. Det er sidste gang, Kjeld taler med sin søn. En uge efter forsvinder Niels Henrik midt i Bangkok. Det er nu 13 år siden, og for politiet i Danmark er Niels Henriks forsvinden stadig en gåde. Og vi ved egentlig ikke så meget udover, at han forsvandt dengang, og han efterfølgende så også fra vores side af blev efterlyst via Interpol. Det er 13 år siden. Har der været nogen livstegn fra Niels Henrik? Nej, vi har på intet tidspunkt fået livstegn fra personen. Det har vi ikke. Vi ved selvfølgelig ikke noget om der i sagen her ligger en forbrydelse bag, eller noget som helst andet. Det har vi ikke nogen oplysning om. Er Niels Henrik i live? Hvad var det, han skulle med diamantringen i det nordlige Thailand? Vi er i Thailands hovedstad Bangkok med næsten 7 millioner indbyggere. Niels Henrik boede på Hotel Golden Inn midt i byen, da han forsvandt. Look, we are looking for this missing person, Niels Henrik Nielsen. I know him, but it's long time before, but he stay here. I receptionen kan de se, at det er på værelse 1808 Niels Henrik boede. Niels Henrik havde langtidslejet værelset og havde på det tidspunkt boet der i flere måneder. Det lykkedes også at spore den medarbejder på ambassaden, der var involveret i eftersøgningen dengang for 13 år siden. Jamen, jeg kan huske, at vi selvfølgelig blev kontaktet og forespurgt, om vi kunne bistå med at eftersøge ham. Og så prøvede vi at også lave opslag i forskellige steder, hvor danskere typisk opholder sig eller opholdt sig på det tidspunkt i Thailand. Men det gav ikke noget resultat. Ifølge ambassaden krydser Niels Henrik den thailandske grænse nytårsaften 1995. Han rejser ind fra Malaysia, hvor han netop har fået fornyet sit visum til Thailand for de næste 3 måneder. Siden har de thailandske grænsemyndigheder ikke registreret Niels Henrik. Så noget tyder altså på, at vi skal finde ham i Thailand? Ja, det gør det. Da Niels Henrik gifter sig med den thailandske kvinde Mam i 1990, bliver han introduceret for ædelstensbranchen. I flere år har Mam hentet ædelstene i landene omkring Thailand og solgt dem videre. Jeg mener, at på et tidspunkt har han været i nogle ædelstenmine over ved Gran Napoli, har set ædelstene der. Hans kæreste købte nogle ædelstene der, som han på et tidspunkt viste mig. Men altså, han mente, at hvis man kunne købe ædelstene som udslevende og så få den slebet, og hvis man kunne sælge dem videre. Parret flytter fra huset i Pattaya og ind til Niels Henriks svigermor, der bor i Bangkok. Niels Henrik begynder at studere på en privat ædelstensskole. Men forholdet til Mam går i stykker. Altså, han fortalte mig, at han står ved forhold, fordi han har fundet ud af, at Mam var lidt af en gamle, og hun spillede. Og at han gjorde det forbi, efter at han har opdaget, at hun har tabt 1 eller 2 millioner baht på en enkelt aften, noget i den stil. Mam har tilsyneladende tabt, hvad der svarer til 200-300.000 danske kroner på et enkelt casinobesøg. Efter et par års ægteskab går parret fra hinanden. Men ved Mam noget om Niels Henriks forsvinden? Vi vil nu forsøge at opspore hende. Vi har en adresse i Bangkok, hvorfra Niels Henrik har sendt breve hjem til sine forældre.
bor ekskonen stadig der. Vi er på vej ind i et fattigt kvarter i den nordlige del af Bangkok. Det er her, Niels Henrik boede hos svigermoren sammen med mam og hendes lille datter. Sammen med vores tolk møder vi nu datteren, der i dag er voksen. Mam bor her ikke længere. Datteren bor nu alene i huset sammen med sin mormor. Vi viser et billede af Niels Henrik. Selvom det er mange år siden, kan de godt huske Niels Henrik. We're trying to find her. Could you help us? Moren bor altså i Singapore, men datteren ved ikke hvor. Hun har aldrig besøgt sin mor, efter mam forlod Bangkok. Vi forsøger gennem myndighederne i Singapore at spore Niels Henriks ekskone. Efter flere forsøg må vi imidlertid opgive. Mam har i dag taget nyt navn og er blevet gift igen. Myndighederne vil ikke fortælle os, hvor hun bor. Hvad lavede Niels Henrik i tiden op til han forsvandt? Vi ved, at Niels Henrik havde en bankkonto i Bangkok Bank. Med hjælp fra ambassaden lykkedes det at få kontooversigten. Vi kan se, at bankkontoen stadig er aktiv. I dag står der, hvad der svarer til ca. 19.000 danske kroner. Sidste gang Niels Henrik hæver penge er den 2. februar 1996, den dag han forsvinder fra Golden Inn. Få 100 meter fra hotellet hæver han kl. 21.51, hvad der svarer til ca. 1.000 danske kroner i automaten her. Hvad er der sket med Niels Henrik? Vi undersøger hans færden i dagene op til han forsvinder fra sit hotel. Hvem har han været i kontakt med? Blot en uge før Niels Henrik forsvinder, møder han Kurt i Bangkok. Her låner Kurt ham en værdifuld diamantring. Og der vil han tage med ind på den skole, han er gået på. Og så vil de prøve at vurdere den. Hvad havde I aftalt? At næste gang jeg kom, så skulle jeg have tilbage. Det var sådan set den eneste aftale, der lå. Man kunne have stole på Niels. Det kunne man godt. Hvis han havde lov nu, så holdt han det. Det er helt sikkert, den der. Kurt kan ikke huske det præcist, men mødet med Niels Henrik er i slutningen af januar 1996. Den 22. januar ringer Niels Henrik hjem til sine forældre og beder dem overføre penge. 10 dage efter forsvinder han fra Hotel Golden Inn. Han fortæller, at han tager nordpå. Den 7. februar er det meningen, at Niels Henrik skal aflevere diamantringen tilbage til Kurt. Men Niels Henrik dukker aldrig op. Hvor meget var den ring værd? Jeg har hørt 25.000 her i Danmark. Kan han være blevet overfaldet? Ja, det var det mødende nærmere, jeg tror. For hvis den er 25.000 værd, det er mange penge i Thailand. Men altså, har jo ikke energi at prange med sådan noget, han har ikke gået og vist den frem med, hvad det vil. Højhuset her er centrum for Bangkoks mange ædelstenshandlere. Her forarbejdes stenene og sælges videre til pengestærke købere i hele verden. På 6. etage finder vi den private ædelstensskole, hvor Niels Henrik studerede. Her lærer eleverne at vurdere kvaliteten på ædelstene, som for eksempel smaragder, rubiner og diamanter.
Hvornår var Niels Henrik sidste gang på skolen? Hello. You speak English? Yes, may I help you? Yes, I come from Danish television. We are searching for a missing Danish citizen. This person, Mr. Niels Henrik Nielsen. Okay, we have the record. Let me check from the computer. Very good. And then I'll let you know. Okay. Yeah, we have his record, 23rd of June, 1995. Also, yeah, maybe another course. He was in June? Yes, 1995. Okay. Niels Henrik var altså sidste gang på skolen i juni 1995, et halvt år før han låner diamantringen af Kurt og forsvinder. Han når aldrig at afslutte sin uddannelse og færdiggøre det sidste kursus. Niels Henrik har økonomiske problemer. Og det låner jeg ham så nogle penge, cirka 110.000 kroner. Og så er lige pludselig manden væk. Er det manglen på penge, der gør, at Niels Henrik ikke færdiggør det sidste kursus? Eller kan der være en anden forklaring? I was not there at that time also. I think maybe the best thing is to talk to teacher. Yes? Yes. Okay, can I have the phone number? Yes. Over de næste par dage forsøger vi flere gange at få kontakt til Niels Henriks gamle ædelstenslærer. Det er manden her i den røde skjorte. Men vi får ikke fat i ham. Vi beslutter at vente nogle dage, før vi prøver igen. Noget er tilsyneladende gået galt for Niels Henrik. Han får ikke Kurts diamantring vurderet på skolen, og han gør aldrig sin uddannelse færdig. I stedet lader det altså til, at Niels Henrik rejser til det nordlige Thailand på jagt efter flere diamanter. Kurt kommer i tanke om, at Niels Henrik havde et skjult pengeskab i huset i Pattaya. Måske indeholder det oplysninger, der kan være med til at løse gåden om hans forsvinden. Vi tager til Pattaya. Pattaya ligger 2 timers kørsel syd for Bangkok. Byen er kendt for et særdeles aktivt natteliv. Mere end 5 millioner turister besøger hvert år hovedstrøget Walking Street, hvor alt kan fås for penge. Niels Henriks gamle hus er i dag overtaget af Kurt. Vi mødes med hans thailandske kone, der bor i huset. Hun kender til pengeskabet, men har aldrig kunnet åbne det. Okay, and where is the safe? It's not this one. No, no. This is for me. This one. It's under the floor. Okay. Could we have a look? Yeah, okay. No problem. Let's go down. Der skulle simpelthen ligge et pengeskab herunder, som ikke har været åbnet i 14-15 år. Vi tilkalder det firma, hvor pengeskabet oprindeligt blev købt. You could help open this safe? Yes. Okay, very good. Do you know what these keys are for? I don't know. No. 13 is number 13. Yes. This is key of this house. Is the key of this house? Mm-hmm. Okay. We got the house number 13. Yes. Udover nøgler til huset ser det ud som om at pengeskabet også har indeholdt nogle dokumenter. Der er sådan ikke nogen noget papir i, men det kan selvfølgelig være, hvis jeg spiser det op over årene. Der er kun plastik tilbage. Hvis Niels Henrik har efterladt noget, der kunne forklare hans forsvinden, kan vi ikke længere se, hvad det er. Dokumenterne er her mere end 13 år efter ødelagt af vand.
Vi beslutter at tage tilbage til Bangkok. I Niels Henriks egen dele finder vi flere visitkort på kontakter i ædelstensbranchen. Men her, flere år efter, eksisterer mange af firmaerne ikke længere. Det lykkedes dog at spore nogle af de ædelstenshandlere, som Niels Henrik angiveligt har været i kontakt med. Men ingen kan huske Niels Henrik. Hvad frygter du, der er sket? Jamen, jeg tror, han slår ihjel. Det tror jeg. Her så mange år efter, ville det vel være blevet opdaget, eller hvad? Nej, altså hvis han er kommet ud som krokodillefødet, ikke? Det blev aldrig opdaget, det er faktisk umuligt. Og hvis det nu er Thailand, de er gode til, så er det jo holdt på en hemmelighed. Da Niels Henrik forsvinder, forsøger hans gode ven John at finde ham. Det er sådan et eller andet, jeg har ikke hørt fra Niels en måned eller to, jeg har ikke fået nogen breve, så jeg ringer lige til hans far og hører, måske er han kommet til Danmark. Om han har hørt fra Niels, så han har så ikke hørt fra Niels. Når man ikke hører fra ham i en 2-3 måneder, så er der et eller andet, der ikke stemmer. John fik hjælp af en thailandsk politimand. I dag arbejder han her i det thailandske politis efterretningstjeneste. Hello. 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 I'm Jacob Kravlund from Danish TV. We have an appointment. This is the person we are looking for, Mr. Niels Henrik Nielsen. Politimanden undersøgte sagen for 13 år siden og har en teori om, hvad der er sket med Niels Henrik. Kan vi tjekke mig lige med, hvad? Lue, hvad? Kan du have ham i fang på mig? Som mig godt, ja. Partiet på mig. Man er bare tørt mig, og tørt til mig lige hjemme. For vi er tjent kun noget, ja. Så nu er vi jo ham i. Man er lige med tjent på mig. Ah, det er du. Kan du høre, ting sammen? What do you think happened to Niels Henrik? Niels Henrik ต้องถูกไม่ถูกพม่าจับหรอกต้องถูกไอ้แล้วมันอาจจะฆ่ากระดาษคิวเพราะพวกนี้มันเอามาทำไมมันไม่ปล่อย Er Niels Henrik omkommet i jagten på ædelstene og rigdom på grænsen til Burma? Endnu en gang forsøger vi at få fat på den lærer, der underviste Niels Henrik på Ædelstensskolen. Og nu bliver telefonen taget. Hello, my name is Jacob Kravlund. Læreren kan godt huske Niels Henrik. You know, he disappeared and we just didn't know where he was. And then one day, you know, he came. I think the last time I saw him, he looked very different, you know. He became very thin, and by one of his friend's friend, you know, who is not here anymore, I heard about him that, you know, he died from AIDS or something similar, you know. And har Niels Henrik været alvorlig syg? Var det derfor han ikke gjorde sin uddannelse færdig? Har Niels Henrik fået AIDS? Han havde vel egentlig nogen kærester en uge, andre 14 dage, nogen en måned, ikke? Men altså... Kunne du prøve at fortælle om det sidste møde, du har med Niels Henrik? Han lignede sådan en, som katten havde slæbt rundt med, hvis man kan sige på den måde der. Der var jeg kun skin og ben. Han var rigtig med. I Niels Henriks tandlægejournal finder vi en interessant oplysning. Ved et tandlægebesøg i Danmark et år før han forsvinder, får han konstateret en svampeinfektion på tungen og i ganen. Det kan være sygdomstegn, der peger på HIV. Niels Henrik går derfor til sin læge. Men mens lægen gør klar til at tage forskellige prøver, skifter Niels Henrik mening. Han forlader venteværelset og vender aldrig tilbage. Er Niels Henrik bange for resultatet af lægens undersøgelser? Jeg tror, han er et. Var det noget, I talte om? Nej, men han snakker med en dansk læge i Bangkok. Det snakker vi om. Hvem er han? Jamen, jeg ved ikke, hvem han er. Jeg ved det virkelig ikke. Dengang arbejdede der en læge i Bangkok, der hed Ejner Amundsen. Han blev kaldt danskerlægen. Dr. Amundsen er i dag død, men han var ansat på hospitalet her. Har Niels Henrik været indlagt med en alvorlig sygdom? And we're trying to locate the... Men hospitalet fortæller, at de kun gemmer deres patientjournaler i 10 år. Vi kan derfor ikke vide, om Niels Henrik var indlagt her.
Tror du, Niels Henrik, han er i live? Nej, det tror jeg sådan set ikke. Det tror jeg ikke. Hvis Niels Henrik har været udsat for et rovmord eller er død af en alvorlig sygdom, er hans lig muligvis registreret hos de thailandske myndigheder som uidentificeret. Hos Interpol i Thailand hjælper de os med at få en tilladelse til at besøge Bangkoks centrale lighus. Kan de sammenligne Niels Henriks tandlægejournal med de uidentificerede lig, de har i perioden efter hans forsvinden? We have this dental information about Niels Henrik Nielsen. This is from Denmark? Yeah, from the Danish police, the main dental report. Det, der sker lige nu, det er, at de er ved at undersøge, om de har nogle oplysninger om uidentificerede lig fra dengang. Nu kommer chefen hen til os. Vi må ikke længere filme, men han fortæller, at de har to uidentificerede lig af nordeuropæiske mænd fra dengang. Men ingen af dem matcher de oplysninger, vi har på Niels Henrik. Men der er en anden mulighed. Hvis Niels Henrik har haft AIDS, er han måske søgt ud til et tempel, der ligger blot 150 km nord for Bangkok. Templet tager imod AIDS-syge fra hele Thailand. Var det i virkeligheden her, Niels Henrik skulle hen, da han fortalte, at han tog nordpå? I templet forsøger munkene at hjælpe de syge gennem den sidste tid. På stuen her ligger de AIDS-patienter, der kun er få dage fra døden. Templet har et kontor, hvor alle patienter er registreret. Vi spørger efter Niels Henrik. Men Niels Henrik er ikke i arkiverne. I 1996 var der ingen udlændinge, der døde i templet. Jeg er overbevist om, at Niels ikke lever mere. Og så ville han have givet livstegnet fra sig. Selvfølgelig går vi og spekulerer for ham jo, men vi skal jo også leve, vi er jo ikke. Og så vil jeg nok sige, altså, på den måde han er forsvundet på, vi lever ligesom altså, en skøn dag, så står han her jo. Altså vi går ikke og tænker på, at han er forsvundet jo. Det er bare ude på sådan en anden rejse. Vi er jo så vant til, at han kom og gik, og så det. Og kom hjem, så siger vi aldrig vist, hvornår han kom, lige for så stod han her bare. Det. Niels Henrik Nielsen forsvandt den 2. februar 1996 i Bangkok. Vi ved, han var betaget af ædelstene og muligheden for at tjene hurtige penge. En branche, der kan være farlig. Vi ved desuden, at han havde sygdomssymptomer, der pegede i retning af HIV. Var Niels Henrik alvorligt syg, eller blev han offer for et rovmord? Eller lykkedes det ham i virkeligheden at realisere drømmen om en ny tilværelse? Sagen om Niels Henrik Nielsen forbliver et mysterium. Det var Forsvundne Danskere for denne gang.